Hej, god aften alle sammen. Jeg laver den her offentlige meddelelse. Fordi jeg synes, jeg fortjener at vide det. Jeg har først et flot. Men jeg har valgt at udsætte min tur til LA til januar måned, tror jeg, vi kom frem til. Vi havde ikke købt billetter til USA. Det var løgn, det var for at få jer til at tro på det. Så nej, vi skal ikke afsted til USA. Vi bliver her i Danmark. Også fordi, at det vil også være dumt, at... Det vil også være dumt, forstår I, hvad jeg mener, at rejse afsted nu, og så alt det med Janik og sådan noget. Det er også synd for ham, at han skal undvære Kyle så lang tid. Jeg synes bare, det er synd for ham et eller andet sted. Altså, jeg får dårlig samvittighed. Så nej, jeg rejser ikke afsted. Jeg har heller ikke fundet, altså, jo, jeg havde fundet pasning til dem, men de skal ikke ud og passes nu. Og så må jeg udsætte den tur, til vi er helt klar til det, og til vi har pengene til det. Vi har jo ingen penge nu. Ja. Det er sgu lidt ærgerligt. Et eller andet sted. Også fordi jeg måske på en eller anden måde har fået blæst det op. Altså, og kom til at lyve lidt og sige, at jeg havde købt billetter. Det har jeg jo ikke. Altså, det koster over 9.000, det er jo ikke, det har jeg jo ikke på en kontanthjælp. Ja. Så, men nej, jeg har ikke, vi tager ikke afsted nu. Vi tager først afsted der i januar, februar måned forhåbentlig. Kan vi komme afsted der? Og det er det. Og så vil jeg egentlig bare undskylde over for jer. Fordi det var dumt af mig at lyve. Jeg har jo lovet med, altså jeg har jo lovet meget, det ved jeg godt. Og det er ikke fair over for jer, jeg sidder og lyver over for jer overhovedet. Nej.